Jeg hedder Mira. Om 7 dage har jeg fødselsdag. Så jeg er 1 år tættere på at være teenager. Jeg ved ikke helt, om jeg er klar. Nej, jeg er Ben! Min bedste veninde i hele verden. Vi elsker begge to kreaprojekter. Og hunden. Det er en helt særlig mandag. Skal komme en ny elev her i klassen. Det er Beate. Er du egentlig hende Beate? Altså hende, der laver de der videoer på Insta? Ja. Der startede en ny pige i klassen. Hvem er det? Det er bare Beate. Hun stjæler Naja, og hun synes, jeg er mega barnlig. Nu er vi jo ligesom bare blevet for gamle til at lege. Hvem siger det? Har I så kysset endnu? Nej, jeg siger, du egentlig aldrig har været forelsket. Hvorfor har jeg aldrig været forelsket? Barnlige nøgleringe. Kikset taske. Latterlig jakke. Jeg har det som om, at når man bliver ældre, mister man en hel masse ting. Ting, jeg ikke vil miste. En store, søde, dejlige pige. Mira? Er du okay? Ja. Jeg tror ikke, jeg er skabt til at blive teenager. Det vigtigste er, at man lytter til sig selv. Hvad vil du? Kære dagbog. Der er bare sket så meget. Det føles lidt, som om man starter et nyt kapitel i en bog.